Hej, Judas. Hej, Shadis. Halløj, Shadis. Goddag. Hvad er det, vi sidder på i dag? Jamen, vi sidder inde i Petsometer, og hold nu op, hvor er det nogle fede pets, du har der, hva'? Ja, du har lige givet mig dem. Ja, det er rigtigt nok, men skal du se noget endnu vildere? Ja. Boom! What? Ja. Ej, du har mange. Lidt flere. Hvordan kan du have så mange pets på? Jeg kan kun have 4. Jamen, jeg har 18, det er fordi, jeg har købt, og jeg har grindet herover og alt muligt, så ja, jeg kan have 18. Hold da helt op. Ej, ja, det er helt lidt flere end dig. Men har du nogensinde spillet det her før? Jamen, altså, jeg har siddet en lille bitte smule herinde, fordi Mr. Lame Ape, jeg optog en video med ham, og der skulle han lige hjælpe mig i gang. Men ellers har jeg altså aldrig spillet det. Så du har aldrig nogensinde spillet det før? Okay, men hvor mange verdener har du? Du har alle verdenerne, ikke? Næsten. Jeg mangler én verden, og der mangler altså 2 billioner, tror jeg. Og så kan jeg købe den også. Så, okay, jeg tror, det vi skal starte med, det er, at vi skal have dig op i den sidste verden der. Og så skal vi have skaffet en masse tech coins, og så skal du bare i gang med at have hacker pets. Ja, okay. Men skal jeg så ikke købe, så jeg kan have nogle flere pets på, eller noget? Jo. Altså, vil du gerne bruge Robux på det? Ja. Altså, jeg har nogen, jeg godt kan bruge. Skal jeg gøre det? Okay. Ja, jeg vil nok anbefale at købe, så du kan have 8 i hvert fald. Okay, det gør jeg. Som minimum. Og det så køber jeg lige her. Bum. Tror jeg, nu skal jeg lige prøve at se, hvad kan man ellers få derinde. Jeg synes, der er én ting, jeg nok vil anbefale. Jeg vil nok anbefale den der Lucky. Den hedder Better Luck with Eggs. Den køber jeg også så. Altså, hvad koster den der supermagnet? For den er virkelig også OP. Jeg ved faktisk ikke, hvad den koster. Den koster... Lad mig lige se. Jeg skulle lige have den der anden en. 400, den har jeg ikke råd til. Jeg har kun 250 tilbage. Okay, 250. Altså, jeg kan nemlig ikke se priser, fordi... jeg har en tilståelse, jeg kommer til at købe det hele. Så det er sådan... Det er altså ikke smart, Judix. Nej, det er ikke så godt. Jeg ved ikke, hvad jeg ellers vil købe... Ellers så bare vent, måske. Ja, jeg venter. Altså, så kan du altid finde ud af, hvad du sådan mangler, eller sådan noget. Nu kan jeg jo faktisk tage dem på Lame Ape har givet mig. Prøv at se. Wow. Ja. Det er da fedt. Men Shadis. Ja. Jeg har måske en lille tilståelse. Hvad så? Og nu ved jeg ikke, hvornår den her video kommer op, ikke? Men det gør den der morgen. Er jo lige kommet en ny... Okay, det kommer ud i bordet. Okay. Der er jo lige kommet en ny update herinde, ikke? Ja. Og jeg har brugt ret mange Robux indtil videre. Hvor mange har du brugt? Ja, problemet er, jeg kan nok ikke sige, hvor mange jeg har brugt, fordi så spoiler det lidt min egen video. Okay. Men jeg kan sige så meget, at til den her video dedikeret, så har jeg tænkt mig at bruge 10.000 Robux mere. Hvad? Det jeg allerede har brugt. Ja, så du kan kigge med op i chatten, når jeg lige åbner de der rare pets, men du kan lige prøve selv lige måske at tage et kig på de rare pets, der er, hvis du går ind i Exclusive Shop og helt op i toppen. Exclusive Shop og så helt op i toppen, siger du? Okay. Ja, den der koster 2.400 Robux, hvis man skal åbne 3 af dem ad gangen. Og what? 800 for... Ja. Der er 2% chance for sådan en huge en der, ikke? Ja. Og hvis du kommer herover, jeg tror, den bliver lidt svær at finde for dig inde i registeret, men du ved præcis, hvor du skal lede. Men den er helt nede i bunden, så du skal scrolle ret meget. Så hvis du går helt ned i bunden... Ja. Og så lige ruller meget lidt op. Kan du se, der er sådan nogle, stjernede nogen med et kæmpe spørgsmålstegn? Lille af. Ja. Ja, lige til venstre for den, der er noget, der hedder en Huge Forest Wyvern. Ja. Og der står, der findes 102 af dem. Er det den? Det er den. Der findes kun 102 af dem. What? Så hvis jeg får en, så er en af de 103 første, der får den. Du skal have den, så. Ja, så... jeg har allerede hatchet så mange af de æg der, så... Altså, hvis jeg ikke snart får den, jeg ved ikke, hvad jeg så gør. Så, altså... Så sletter jeg spillet. men jeg har nok til at åbne 12 af de æg der. Ja. Lige nu. Så skal jeg prøve? Jeg synes, du burde prøve. Okay. Jamen, jeg prøver at åbne en her. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Okay, du kan holde øje med det op i chatten. Ja, jeg kigger i chatten. Okay, den er købt nu. Den åbner. Please. Kom nu. Nej. Ej. Jeg fik den ikke første gang i hvert fald. Men jeg har fået sådan en Wicked. Den der hedder Wicked, den er også ret rare. Så det er okay. Keyboard-katten. Ja, keyboard-katten. Ej, den er så nederen. Men jeg skal bare have... Altså, hvis jeg bare får den huge der. Det er bare én huge, jeg skal have, så er mit liv fuld an. Jeg åbner lige en til, er du klar? Ja, kom så. Okay. Så, den kommer her. Please. Nej! To af de der katte. Ej, nej. Okay. Okay. Jeg kan gøre det 2 gange mere. Så det kommer her. Er du klar? Der nu kommer en den. Til. Der kommer en til, og jeg trykker nu. Og
Den åbner. Så er den i gang. Kom så. Ej, det er lort. 3 af de katte der. 3. Wow. Nå, jeg kan gøre det en aller sidste gang, Shadis. Oh, ja, okay. My god. Jeg håber, man oddsen er imod mig. Jeg ved det bare. Du kan godt. Okay, sådan der. Hvad får jeg? Det kunne være så vildt. Ej. Nej. I det mindste fik du 3. Nej, 2 af de andre. Nature Dragon. Ja, jeg har fået nogle af de andre. Det er okay. Og de er jo alle sammen sådan, hvad kan man sige, de er alle sammen exclusive, så jeg kan altid trade dem videre. Ja. Og så, ja, måske få en så altså, helt spildt er det ikke. Men ja, det var lige 10.000 Robux. Det var godt nok vildt. Ja, det gik hurtigt. Det var lidt voldsomt måske. Ja, det var hurtigt brændt af. Men sådan er det. Yes. Så skal vi tage et kig på de nye verdener og sådan noget? Jeg synes, du skal se det nye. Det synes jeg. Så hvis du har teleporteren klar, det har så jeg. Så bare smut til, hvad det hedder. Det hedder TechShop. TechShop? Okay. Ja. Den har jeg købt, så der nu har jeg. Ja, okay. Er derovre. Du er derovre? Okay. Fordi der er nemlig en hemmelig verden herovre. Hva? Som, ja, eller sådan et hemmeligt sted. Så hvis du prøver at komme herop. Men hvorop? Herop bag æggene. Bag æggene? Okay. Yep. Ja. Kan du så se noget her på C? Hej, hej. Hva? Kan man bare gå igennem? Ja, du skal bare lige trykke E en gang, så kan du komme herind. Men hvad? Så? Ja, okay. Du skal trykke E på væggen. Nå, der? Ja, ja, ja. Men den siger error. Yes. What? Vil du bruge... Nå, det koster 10 billioner. Hvor meget har du? 500.000 diamonds. Jeg mangler altså nogen. Okay, jeg, så du skal lige have jeg lidt har mere. Kun 5 billioner, men jeg skal også have råd til den sidste verden jo. Ja, det er rigtigt. Okay, så den køber du først. Det kan jeg anbefale. Så bare lige teleport derover. Ja, jeg er Alien Forest. Jeg må lige hurtigt... Okay. Skal jeg pleje de der boosters igen? Ja, det vil jeg gøre. Det gør jeg. Tag boosters. Triple og så, coins, triple damage, den har jeg stadig. Og det må være dem. Så ja. Skal der bare bruges pets. Nu går det lidt hurtigere, fordi jeg har så mange pets. Okay, vent. Prøv lige at komme herover til mig. Prøv at tage den der giant alien chest. Hvad er det for en? Og bare den her op. Okay, jeg kommer. Den her kæmpe keys, der er her. Og så skal du bare lige tjekke, hvor meget du får per gang, der popper noget op på skærmen. Okay. Nu har jeg sat alle pestene på den. Okay. Hvor meget kommer der per gang, når der popper noget op på din skærm? Det går hurtigt alligevel at smadre de der. Ja. Men hvor meget popper der op på skærmen ad gangen? Altså, jeg har ikke fået noget endnu. Har du ikke? Jo, der 89 millioner. Okay. Og hvor tit popper det op? Tror du, det er bedre, der kom det der? Der kommer noget op der. 74 millioner. Ja, jeg tror faktisk næsten, det her er bedre. Okay. Fordi så skal du bare lige have den her... Så står vi bare her lidt. Ja, men hvor meget er det, du er på lige nu? 6,3 billioner. Så vi skal bare lige... Så du er faktisk næsten... Ja, vi skal lige have lidt mere. Fordi jeg vil også gerne have de der 7,5 til den anden. Så vi skal helt op på 17,5. Okay, så lad os lige stå lidt AFK her måske, og så kan vi vende tilbage, når du har fået skaffet lidt. Ja. Er du klar? Jeg er klar! Den er smadret lige om lidt! Kom så! Vi står tæt på. Altså, det er... Hvad hedder det? Pet Simulators største kiste, det her. Okay, det vidste jeg ikke engang, det var, men altså... Jo, det er den største kiste, der er inde i Pet Simulator, som vi smadrer nu. Og så må vi se, hvad vi får. Okay. Hvad får vi? What? Åh, det er så vildt ud. Hvad fik du? Men har jeg ikke nok? Hvor meget fik du? Jeg har nok nu. Jeg ved det ikke. Jeg fik over 4 billioner. Næsten 5 billioner af de der. Hvor meget liv har sådan en til at starte med? Okay, jeg troede faktisk, det ville være mere. Jamen, det ved jeg ikke. Men altså, det er ret godt alligevel. Ja, det er ret godt. Jeg har i hvert fald nok nu. Så vi kan gøre de der ting. Jamen, okay. Så skal du lige have adgang hernede til. Ja, lad os lige købe det. Men har du råd hertil? Ja, jeg køber nu. Okay. Sådan. Jeg har adgang nu. Og hvad er din masse så her? Så prøv at nak en kiste. Ja. Hvad skal jeg nak for en? Tag den her. Fordi der har jeg ikke så mange på. Okay, jeg prøver at sætte den over. Sådan der. Okay, det tager lidt tid. Ja, nu er den i gang. Men jeg kan jo lige hjælpe her. Ja. Så går det lidt hurtigere. Lidt? Ja, og så må vi lige se, hvad vi får for den. Jeg aner faktisk ikke helt, hvor meget vi får, når vi er så mange, der nakker på den på samme tid. Nej. Men den er lidt nemmere end den der alien-kiste der. Ja, den har godt nok meget liv. Ja, det var helt sindssygt. Men nu... er du klar? Ja. Kom så. Okay, hvad får vi? Det giver altså også 125 millioner. Ja, de bare sådan imens. Gangen. Ja. Okay, jeg fik ikke noget der. Det gør jeg godt nok. Jeg fik lige 500 millioner.
eller sådan noget. Okay, det er godt. Hvad er du på i alt? 12. Så har du råd til det der sted jo. Ja, jeg har råd. Også med diamanter. Hvor mange diamanter var det, det kostede? 500.000, og jeg har 15 millioner. Okay, så tp'er vi bare lige til tech-shoppen. Tech-shoppen? Okay. Ja. Hvad er der derinde egentlig? Jamen, det, det er hacker-pits. Hacker-pits? Eller hacker-æg hedder det. Okay. Er du herovre? Tech-shop der. Sådan der. Nå ja. Ja. Jeg kommer løbende. Okay. Og så skal du bare lige købe adgang. Ja. Der. Oh. Ja. Tada! Hvad? Hacker-æg. Et æg koster 3 billioner. Ja. Der mangler jeg lidt for at få rod. Ja, men de er virkelig, virkelig gode. Du kan også se faktisk, hvad man kan få. Du kan se, man kan få sådan en huge hacked kat. Den er mega der cool. Hvad den anden så? Der er sådan en usynlig en. Der står bare nogle spørgsmålstegn. Jeg tror bare, det er golden udgaven af den. Men jeg ved det faktisk ikke helt. Tænk, hvis man kunne få en huge af de andre. I golden. Ja. Altså, jeg tror bare, at det er huge hacked kat. Men hvis du prøver lige at løbe herover, ikke? Ja. Lad komme med her. Hvis du løber herover, ligesom vi tjekkede før, så skal du lige rulle ned og kigge, hvor mange der har fået den. Ja. Kan du huske, hvor vi kiggede med den der huge forest? Ja, det var helt den der, jeg prøvede at få. Ja. Du kan se, den er på 112 nu, ikke? Hvis du kan se det. Jeg skal lige helt ned. Den var der. Ja, der. Ja. Den er på 112 nu, ikke? Ja. Den lige til venstre for den. Det er huge hacked cat. Er der ikke nogen, der har den? Der er ikke en eneste, der har den endnu. Hvad? Og der findes heller ikke guldudgaven af den. Men så... Så er spørgsmålet det, om det betyder... Ja, jeg prøver at få den der huge kat, men jeg tror nærmest, det er sværere end en Christmas. Tænk, hvis jeg lige fik den på den første, jeg åbner. Jeg skal lige over og skaffe lidt mere, så køber jeg den. Så får du et æg. Ja. Så, yes. Ja, jeg tænker, sikkert. Det ene æg, det er nok til, at jeg kan få den. Jeg kan købe hackerægget nu. Jeg prøver at komme. Åh. Oh. Tech shop, der. Okay. Hvis jeg ikke får den nu, så er der noget helt galt. Ja, 100%. Altså... Så er der noget virkelig, jeg skal virkelig have galt, ikke? Okay, jeg prøver at købe en. Okay, men vent. Du må ikke købe nu. Skynd dig ind lige at tage super lucky og ultra lucky på, hvis du har det, de potions. Ja, det har jeg. Okay, super. Så den der og den der. Okay. Er du klar? Okay. Jeg er også i fuld gang med at åbne. Du kan se op i chatten. Hvad fik du? Det skal bare være noget godt. Epic Hacksy Gator. Den er faktisk god. Er den? Ja, men prøv at se alle dem, jeg åbner. den var 29 billioner. Okay, det er ret godt i forhold til, at det er faktisk det første æg, jeg nogensinde har åbnet i det her. Er det det? Ja. Jeg har aldrig åbnet noget i det her. Altså, jeg er i fuld gang med at åbne. Prøv lige at overveje, hvis jeg fik den der huge cat. Det ville være vildt. Det ville være helt sindssygt, men det tror jeg ikke, jeg gør. Altså, chancen den er så lille. Man kender jo ikke engang chancen endnu. Nej. Altså, det er så nyt, som der er ikke nogen, der er beregnet på det nu, fordi der er jo ikke nogen, der har fået den endnu. Så der er bare ikke nogen, der ved, hvad chancen er. Okay, det er vildt. Jeg fik en Lentis der. Hvad? Men Shadis, hvad med, at du siger, at til næste gang, du optager inden for Pet Simulator X, så skal du have skaffet 100 billioner tech coins. 100 billioner tech coins? Ej, det kan du sagtens. Okay. Det er bare lige lidt AFK. Og så skal jeg bare stå og åbne nogen. Det kan vi godt sige. Ja. Ja, det kunne være sjovt. 100%. Mm. Så er det vi gør. Men jeg skal lige hurtigt... Jeg er næsten nødt til lige prøve at åbne en mere. Jeg skal lige se, om jeg kan få den. Det kunne altså, være jeg står bare og åbner løs. Du kan se det op i chatten. Altså, jeg tænker godt, jeg kan få den. Ja. Altså, hvad er det, du... Når du vil bare have den der store kat der? Ja. Ja. Jamen, du får den bare ved lige at åbne en. Ja. Det kan du sagtens. Du har jo ikke åbnet så mange, har du det? Nej. Jeg har kun lige brugt 200 billioner, mens vi lige har stået og snakket her nu. Ja, lige præcis. Ja. Det skal du ikke tænke på. Jeg skal bare lige bruge 3 billioner. Det er altså også mange penge. Ja, det kan du sagtens. Ja. Det er jo ingenting. Hva? Jo, det er. Nej. Det er vanvittigt mange penge. Vanvittigt mange penge. Nej. Så, nu er jeg rød. Nu kommer jeg over. Så er du rød til en. Kom så. Det skal være hjemme nu. Det skal den altså. Ja. Jamen, det må den også være. Det tror jeg. Så, jeg er ikke rød til flere nu. Kom så. Jeg har den. Får du den? Nej. Jeg fik den samme igen. Du fik faktisk en epic igen. Det er faktisk meget fint. Det er det samme igen. Og den her gang var den 28 billioner. Den var 29 billioner. Ja, okay. Men det er faktisk... Det er virkelig god pet. Ja, du er godt på vej.
Så skal du bare have en milliard af dem, så du kan fuse dem ind til at være golden, og så kan du fuse golden ind til at være rainbow, og så kan du smide rainbow i dark matter maskinen, og så skal du vente et par dage, og så får du dark matter pets, og så er de bedre end alle andre inde på Pet Simulator X. Så ja, good luck with that. What? Det lød mega kompliceret. Ja, det er også lidt kompliceret. Men, men det skal du nok lære en eller anden dag. Det ved jeg altså slet ikke, om jeg kan finde ud af, Judix. Det må du lære mig. Selvfølgelig. Ja, det må jeg lære dig. Det jeg har faktisk fået, til alle seerne derude, jeg har fået Judix til at oplære mig det her. Så ja. Det er altså sådan, jeg begynder at blive god. Du får timeløn. Ja. Jeg får timeløn. Ja. Ej, du får den løn, at du har mig ved selskab, mens du sidder her. Ja, det er rigtigt. Det er altså også en god løn. Ja. Det ved jeg nu ikke. Hvad? Jo. Ja, lige præcis. Ja, 100%. Og så, Shadis, en ting du også skulle gøre jo, det er jo, at alle dem, der kigger med derude, I må jo gerne lige adde Shadis til jeres bank. Ja. I Roblox, fordi så kan I jo sådan set, eller Shadis, jeg ved ikke, du har jo ikke råd til en bank, har du det? Hvad koster den? Har du en bank? 7,5 millioner, tror jeg, eller sådan noget. Diamonds. 7,5 millioner, det har jeg råd til. Okay, så Shadis køber en bank nu, og alle sammen, der kigger med lige nu, I må gerne lige adde Shadis til jeres bank, sådan så at han kan få nogle gode pets. Ja, fordi det har han brug for. Jeg hedder altså bare Shadis Gaming i Roblox. Det er der mange, der har spurgt mig om faktisk, hvad jeg hedder. Ja. Så ved I det. Så bare add Shadis Gaming til jeres bank, og så doner lidt til en mand i nød. Ja. Ja. Jeg skal lige hurtigt have råd til det der pet der, og så går jeg over og køber banken. Hvor køber man banken henne? Det er bare i spawn. Det er helt normalt spawn. Ja, helt normalt spawn, så er der en bank, og så kan du bare købe det der. Okay, så jeg skal til banken lige om lidt. Du skal til banken, du. Jeg skal banken, bror mand. Okay, hvordan køber man den? Man køber et account der. Ja, jeg købte en bank. Sådan. Nu har jeg en bank. Nu har du en bank. Ja, så skal jeg bare lige over og åbne sådan et enkelt pit der, og så får jeg bare lige den der huge. Ja, det er nemt jo. Intet problem. Du skal slet ikke tænke over, at der ikke er nogen, altså der er ikke en eneste, der har fået den i hele spillet endnu. Det skal du slet ikke tænke over. Altså, man har vel lov at være heldig. Ja, det er rigtigt nok. Altså, der skal jo være en, der er den første til at få den. Nu kommer den. Men hack cat, er den god? Ja, det er bare en normal hack cat, er det ikke det? Jo, det tror jeg. Ej, det var okay, mega ringe. Den er ikke så god. No. Nå. Men kommer du ikke lige over til der, hvor man køber de hack pets? Jo. Så kan vi lige afslutte. Hvor? Nå, jo. Ja, jeg kommer der. Så, halli-halløj. Halli-halløj. Men hvis I nåede sig med på den her video allesammen, så husk at du smide et kæmpe like og subscribe lige til kanalen, for det her er en helt ny kanal. Og vi kunne altså godt tænke os at komme op på 1000 abonnenter, eller mere. Selvfølgelig mere. Ja. Det kunne være fedt. Det kunne være fedt. Som Judix sagde i sidste video, vi prøver at ramme 100.000 abonnenter lynhurtigt. Så efter den her video, der regner vi med 100.000 eller noget. Wow. Jamen det kan du sagtens. Ja, helt sikkert. Nemt. Men ellers er der ikke så meget at sige, inden vi ses i næste video allesammen. Hej hej. Hej.